Velkommen til IT med Easy-serien, der får IT til at føles en lille bitte smule nemmere. Jeg håber, du har set lidt af mine tidligere videoer omkring Python og omkring teorien bag Python-programmering. Men nu er det tid til, at vi skal have teorien omsat til praksis. Og du tænker sikkert, det bliver dejligt, nu skal jeg sidde og lære alle de opgaver, som jeg skal bruge til grundforløb 2 på VUC Nordvest. Nej, så bliver du godt nok skuffet. For jeg vil meget, men at decideret forære opgaverne væk, det er ikke lige min kop te. Så det vi skal igennem, det er nogle af principperne, så du er godt udrustet til at løse opgaverne på egen hånd. Men vi vil se på nogle af principperne omkring, hvordan programmerer vi i Python, hvad vil det sige at programmere i Python, og hvordan får vi omsat den her teori, vi har været igennem til Python. Så lad os springe direkte ud i det. Jeg har åbnet min PyCharm. Hvordan installerede du den? Ja, se videoen omkring det, hvordan vi installerer PyCharm som et IDE. Se, IDE, hvad var det nu, det var for noget? Det var jo det der Integrated Development Environment. Men hvad er det egentlig, vores IDE det kan? Ja, vores IDE det kan blandt andet det her med, at vi har det her litting. Altså, vi kan analysere vores koder for nogle fejl. Vi har vores debugging. Det er det, der kan hjælpe os til at finde og ikke mindst få rettet vores fejl. Den retter ikke vores fejl for os, men den kan være med til at vise, hvor det er fejlene, det vil ske. Så har vi det her autocompletion, som hjælper os til at skrive kommandoer færdigt, hvis jeg ikke helt selv kan huske, hvordan det er stavet. Så er der min code formatting, altså min kodeformatering. Ja, det er lidt ligesom med formateringen i en stil. Så har vi det her med unit testing. Og det bruges til at teste vores kode for at kontrollere, om vores kode den rent faktisk virker som ønsket. Og så har vi code snippets, eller bare CS. Det er altså små stykker kode, som der er nogen, der har lavet i forvejen. Typisk nogle stykker kode, vi skal bruge tit igen og igen og igen. Vi har brug for de samme stykker kode igen. Hvad det kunne være for nogle stykker kode, skal vi se på lige om et øjeblik. Se, det her er blot en smagsprøve på de ting, der venter os. Lad os se på programmering. Som sagt, så har jeg åbnet min PyCharm. Og her har jeg et tidligere projekt. Det vil jeg bare lade pænt ligge. Og så vil jeg åbne et nyt projekt. Her har jeg så også stien til, hvor den rent faktisk vil gemme den. Det er ret vigtigt, at jeg lige kigger lidt nærmere på det. Og det skulle gerne være sådan der, ja. Så vi lige får zoomet en lille bit smule ind, så vi lidt nemmere kan se det. Og helt heroppe i toppen, ja, der skriver den så, hvad det er, mit projekt skal hedde. Jeg vil kalde den projekt testing. Og hernede under får jeg så også at vide, hvor gemmer den så alle mine filer henne. Hvad er det for en interpreter, den skal bruge? Altså, hvad er det for en oversætter, den skal bruge, når jeg har skrevet noget? Hvordan skal den så rent faktisk få oversat det? Skal den lave det her main py-fil i et welcome-skript, som jeg rent faktisk kan se? Det vil jeg ikke, den skal jeg nok selv lave, fordi vi vil selv lave vores kode. Men lad os se på det. Vi siger create, og så åbner den rent faktisk et nyt projekt, hvor vi rent faktisk kan begynde at kode i. Den kan godt lige tage et øjeblik tid for rent faktisk at få det oprettet. Men vi giver den det tid, der er brug for, og så er det tid at tage en halv kop kaffe. Nej, det var det ikke, for den var tom. Så må vi jo finde noget andet, eller gøre noget andet for at vente. Men vi venter simpelthen på, at den lige loader de sidste ting. Og så har vi rent faktisk fået lavet min struktur herovre, mit projekt. Og jeg har lavet det her environment, altså det sted, hvor jeg rent faktisk vil have mine forskellige programmer. Og jeg vil nu vælge at rent faktisk at lave en ny fil, så jeg går op og siger new, altså file og new. Og igen, jeg kan se min computer, den er lidt langsom. Nå, den sagde, der ikke var noget der. Det var da meget sjovt. Det havde jeg ikke lige forventet. Vi kan tage en ny scratch file, og så kan vi hernede vælge en Python file.
Den hedder så åbenbart Scratch. Den kan jeg helt sikkert omdøbe et eller andet mystisk sted. Mig og Python, vi er ikke de bedste gode venner endnu, men det bliver vi. Det er jeg helt overbevist om. Grunden til, at jeg selvfølgelig ikke kan omdøbe den, det er jo, at det er en del af det, der ligger i mit projekt. Men her har jeg min fil. Hvad skal jeg bruge den til? Jeg skal begynde at skrive noget kode. Jamen lad os få skrevet noget kode. En af de kommandoer, du bruger allermest, ja, det er faktisk den, der hedder print. Som vi kan se her nu, på grund af det her linting, jamen så viser den mig allerede, at der er en kommando, der hedder print, hvor jeg skal angive nogle værdier, nogle separator, nogle int og nogle filer, noget flush, en eller anden ting. Og det er rent faktisk den, jeg vil udføre. Jeg har heroppe i forhold til min formatering en lille fejl, eller et lille problem, en lille ting, som den gør mig opmærksom på. Nu var den der ikke længere. Det er jo så nok fordi, at den lige har opfattet det her. Indtil videre, jamen min print, den laver en udskrift til skærmen og et linjeskift. Så det vil sige, at den har lavet ingenting. Jeg kan se her, hvad det er, rent faktisk er, jeg skal have i den. Fordi nu fik jeg rent faktisk min, så at sige, IntelliSense, som jeg kender det blandt andet fra Visual Studio, der fortæller mig lidt om, hvad er det rent faktisk, jeg kan bruge. Den siger også her, ja, den printer værdierne til vores stream, eller til vores standard output, og så har vi nogle ting, som vi kan sætte ekstra på. Dem vil vi ikke gå ind i, fordi det er sjældent, du kommer til at bruge dem. Lad os se på et andet eksempel på print. Hej med dig. Vi er glade for Python. Og jeg kan se, at den har nogle stipler herhenne. Hvorfor har den egentlig det? Den siger, at der ikke er nogen new line at end of file. Og hvad er så rent faktisk, den siger? Den siger pep. Jamen lad os lige først få rette fejlen, så skal vi tilbage og se på det der pep, hvad det rent faktisk er for noget. Nu kan vi også se, at nu blev det rent faktisk rettet. Og nu kan jeg lige gå op, og så den har selv gemt, kan jeg se, dejligt. Og så kan vi se her, hvad det er rent faktisk for et problem, den har. Og må ikke den så forsvinder helt af sig selv, det tror jeg, den gør. Ligesom den anden, den rent faktisk gjorde. Den siger også, at der er ikke nogen problemer, selvom jeg rent faktisk har en warning heroppe. Jeg kan ikke få lov at se, hvad det er for nogen. Nej. Vi lader den stå, og nu er den tilbage igen. Alt er så fint. Pep, hvad var det nu, det var for noget? Det var det, vi kom fra. Ja, pep, det er en rigtig sjov størrelse. Og vi finder lige en hjemmeside, som vi skal have brug for i den her forbindelse. PEP, det står for Python Enhancement Proposals, altså PEP. Python Enhancement Proposals. Ja, det er simpelthen det stylesheet, jeg har for at udvikle efter en god, fornuftig standard. Linket her til python.org/dev/peps. Jamen det vil jeg naturligvis også linke til i description hernede. Men her vil jeg rent faktisk kunne se og læse en masse omkring, hvordan skal jeg rent faktisk beskrive de her forskellige kommandoer. Og her kan vi rent faktisk se alle de her forskellige PEPs standarder, jeg rent faktisk har, og begynde at læse dem. Er det nødvendigt at læse alle dem bare for at blive programmør? Nej, det er det ikke, men de PEPs, som vi rent faktisk så der, fordi vi ikke havde en end of line her, der kunne vi jo se herude, at den siger, at det er W292, så vil vi nok rent faktisk kunne finde den herinde, hvis vi nu lige siger F292. Den var faktisk lige der. Og så kan vi rent faktisk finde endnu mere information omkring, hvordan den rent faktisk fungerer. Nå, det var videre med teksten. Hvad får vi ud af det her? Ja, indtil videre, så har vi ikke gjort så meget nu. Vi skal have alle... Hvorfor siger den sådan? Run, højreklik på filen, og så sige run.
Jamen det der gjorde, det er at vi fik udført vores print heroppe. Der er faktisk udført en ekstra linje print heroppe, et ekstra mellemrum. Men det der rent faktisk sker, det er at vi kalder Python, altså den her interpreter, med vores py-fil. Så det er rent faktisk det der sker. Det er lidt anderledes i Visual Studio. Lad os se lidt mere på, hvordan vi rent faktisk kan se, at det her pep, det rent faktisk virker. Vi kunne have 1 gange er lige med 1. Jamen der kan vi også se, at den rent faktisk kommer med nogle fejl heroppe. Det er ikke sådan, at man skal nyse midt i sin video. Den siger end of statement expected, så den forventer altså, at jeg havde et end of statement heroppe. Jamen på den måde, så har jeg mulighed for rent faktisk at se, hvad det er, der sker. Og så kan jeg her sige x er lige med 1. Nu kommer den så med en ny fejl. Igen kan jeg se, at den siger pep. Nu siger den missing white spaces around operator. Det betyder, du mangler et mellemrum omkring din operator. Sådan. Det er standarden for ren og pæn kodesprog. Så et eksempel på, hvordan man kunne skrive det. Der er nogen, de har for vane at gøre sådan her. Nu skal vi lige finde det. Vi siger, men sådan der, og så har vi y. Og ikke try, men y er lige med 2. Og units eller enhed er lige med 3. Det ser da meget godt ud, men som vi også kan se, jamen så ryger peppen her og siger, jamen du skal ikke have flere spaces, altså mellemrum, før en operator. Så det er ikke god kodesprog. Så det får vi rettet op på. Et mellemrum på hver side af lighedstegnet, det er god Python-kodning. Det er det samme her. Et mellemrum, tak, ikke mere. Og der var manglet et mellemrum, sådan. Så er det så fint. Hvad så med den der? Ja, den siger, at der er en typo. Det vil sige, at den siger, at der er en stavefejl, men det er ikke rigtigt. Og det er så en af de steder her, hvor Python rent faktisk kommer til kort. Den kan ikke dansk. Dansk er godt, men alt i IT-verdenen, det foregår ikke på dansk. Og det er det her et ganske tydeligt eksempel på. Men som vi kan se her, er det en grøn stiplelinje. Det er også den samme, vi får heroppe rent faktisk. Hvor den så siger, at der er en typo i mit ord, der hedder enhed. Og så har den jo så en arrow, hvor den siger, at der mangler at der er en blank linje ved slutningen af filen. Og det var bare fordi, der var et mellemrum. Nu er det rettet. Kan vi så rent faktisk udprinte nogle af de her variabler? Ja, selvfølgelig kan vi det. Så igen kan vi sige print, og så kan vi sige enhed. Og her kan jeg rent faktisk se, at den finder de variabler, som vi rent faktisk skal bruge af. Så både x, y og enhed, det er jo variabelnavne, hvor jeg putter forskellige værdier ned i dem. Nu når jeg har skrevet en, så kan jeg bare trykke på enter, og så markerer den rent faktisk også den anden heroppe. Nu har jeg en ny fejl hernede, den siger no new line at end of file. Det har jeg nu. Så er den glad igen. Så nu vil jeg få skrevet den linje her, og så vil jeg få skrevet gerne et tretal i en ny linje. Når jeg har afviklet den første gang, så vil jeg rent faktisk også kunne bruge min piltaste heroppe. Og ganske rigtigt, jeg får skrevet linjen her, og jeg får skrevet et tretal. Så på den måde har jeg rent faktisk mulighed for at se, hvordan det her det rent faktisk virker. Godt. Så fik vi kigget lidt på variabler. Og hvad er det for nogle variabler, jeg har brugt her? Ja, det er ikke nogen, der giver mening. Så det er faktisk et dårligt eksempel på et variabelnavn. Det er vigtigt, at jeg rent faktisk giver min variable et sigende navn. I andre programmeringssprog, ja, der giver jeg jo en erklæring af min variabel, hvorefter jeg tildeler min variabel et værdi. Sådan virker det ikke i Python, fordi hvis jeg skulle have gjort det, så skulle jeg have sagt noget eller string s-navn for eksempel.
Det vil jeg normalt gøre og sige, at jeg vil gerne have en variabel, der hedder s-navn, den er i typen string. Men der er så mange fejl her, det går ikke. Det er ikke sådan Python virker. Det virker meget smartere. Så i stedet, jamen, hvis jeg skal bruge en variabel, jamen, så laver jeg navnet og erklærer den i 1. Og siger, hvad skal du sætte den til? Jamen, du skal sætte den til det der. Hvad er det så, den siger hernede? Den siger, at der er en typo. Se, jeg har lavet en lille ting her med, at jeg har sat et S foran. Det gør jeg ret bevidst for at angive, at det her det rent faktisk er et string, altså en tekst, og den indeholder et navn. Så på samme måde, jamen så vil jeg med mit total, det vil være en i-tal, det står for en integer, altså et heltal, og den har værdien 2. Min enhed, den har værdien 3, og den skal selvfølgelig have et i på, også fordi det er en integer. Og når jeg skal udprinte den, jamen så er det selvfølgelig også i og enhed. Her er det meget specielt og lækkert, at vi arbejder i Python, fordi det gør, at jeg rent faktisk kan gøre brug af mine variabler fuldstændig som de er. Den vil selv lave det hele om. Fordi her har jeg rent faktisk mulighed for så at sige plus og s navn, og så rent faktisk få det der skrevet ud i 1. Nej, det kunne jeg alligevel ikke. Den siger, at det kan jeg ikke. Jeg må ikke lægge en int sammen med en string. Så den har altså fundet ud af, at det der det er en integer, og det der det er en string. Nå, hvad kan jeg så? Jeg kan sige, det kunne jeg heller ikke. Så på den måde kan jeg i stedet gøre noget andet. Så det jeg jo i stedet kan gøre heroppe, det er, når jeg har min integer, så kan jeg sige, det er et eller andet med string. Ja, men den siger så, at det rent faktisk er den der hedder string og self. Og hvad er det rent faktisk, den går ud på? Det kom lige der, hvis jeg nu lige lod den stå. Den returnerer en string, står der ganske enkelt. Og det er jo lige det, jeg gerne vil have, for så får jeg en string og en string. Virker det så? Yes. Så står der rent faktisk 3 Kasper. Så på den måde virker det ganske udmærket. Og husk, variabelnavn altid med lowercase, altså med små bogstaver. Jeg kunne eventuelt heroppe have valgt at sige, jamen, jeg har jo egentlig nogle forskellige ting, jeg godt vil have adskilt, så det har jeg rent faktisk min underscore til at gøre brug af og adskille de her forskellige ord. Sådan. Lad os som det sidste i denne første video lige se lidt omkring tekster, hvordan vi rent faktisk kan arbejde med dem. Vi har kigget på en tekst heroppe. I min s-navn er lige med Kasper. Men jeg kunne altså også sagtens hernede have sagt, og jeg kan jo sagtens kopiere den. Det gjorde jeg ved at holde shift nede og så bruge min piltaster. Så siger jeg Ctrl-C for at kopiere det. Ctrl-V for at sætte det ind. Er lige med. Og her kan jeg så bruge en anden type apostrof. Jeg har fundet min lige til højre for mit ø, må det blive. Jeg har sådan nordisk træls tastatur, men det må vel lige være ved siden af mit ø. Det var det også, ja. Lige til højre for mit ø, og til venstre for min enter. Der er der de der enkeltplinger, kalder jeg dem. Jamen, der kan jeg godt sætte dem ind. Hvorfor nu det? Og som vi også lige kan se her, ja, det kan godt være, at jeg puttede ordet Kasper ned i min variabelkasse s-navn til at starte med. Men her har jeg altså tømt indholdet og puttet det der ned i stedet for. Så på den måde har det fået noget nyt liv. Hvorfor giver det mening rent faktisk at føre det her ind? Jamen det er jo fordi, at herinde kunne jeg rent faktisk så sætte det i nogle anførselstegn. Så jeg rent faktisk har mulighed for at få min tekst skrevet i anførselstegn. Og det er jo vildt smart, at jeg på den måde kan lave det på den måde. Jeg har rent faktisk også mulighed for at lave
Jeg siger S lang tekst er lig med 3 apostrofer i streg. Det fortæller den egentlig bare, at nu kører det over flere linjer. Og så kan vi så her i stedet så skrive S lang tekst, og så prøver vi at køre den igen. Og her kan vi se, her er en meget lang tekst over flere linjer, så det kan rent faktisk også lade sig gøre på den måde. Godt. Jamen jeg tror, det var det sidste, vi vil tage i den her sammenhæng i forhold til vores Python. Nu har vi kigget lidt på variabler, vi har kigget en lille bitte smule på strings. Vi skal se lidt på længden af strings i den næste video. Så se rigtig godt med, lær noget nyt om Python, og blive helt skarp i at blive en Python-programmerer. Så mange tak, fordi du så med og var med til at gøre IT Made Easy. Tak for nu.